Min forskning den spreder sig faktisk over to forskellige emner. Det ene er fiktionalitetsstudiet, og det andet er romanstudiet, og mere specifikt den tidlige roman i 1700-tallet i Danmark. Inden for fiktionalitetsforskningen, der har jeg været med til at definere begrebet fiktionalitet, og jeg har været med til at vise, hvordan vi som mennesker har en almen menneskelig evne til at kommunikere om det opfundne. Eller hvis jeg fortæller sådan en fiktiv anekdote, eller fortæller om nogle karakterer, der er opfundne, så vil jeg også gøre brug af denne her evne. Og i forhold til romanstudiet, der har jeg fundet frem til nogle romaner, som har været fuldstændig overset i litteraturhistorieskrivningen. Og jeg har altså foretaget arkivarbejde og har fundet de her gamle romaner frem og har analyseret dem og forsket i dem. Noget af det, der motiverer mig allermest, det er at kunne bygge videre på, hvad andre har skrevet om og tænkt og forsket i tidligere, og så føler at jeg bidrager med mine egne tanker og med min egen forskning til et felt, som jeg finder vigtigt. Og jeg synes, det felt, jeg forsker i, er vigtigt, fordi det handler om, hvordan vi kommunikerer som mennesker, og også hvordan vi er i stand til at danne nye genrer. Noget af det, der har drevet min interesse for denne her forskning, er faktisk værkerne i sig selv, de her første danske 1700-tals romaner, er utrolig sjov og spændende læsning. Og det har i sig været en glæde for mig at få lov til at dykke ned i dem, og også faktisk finde nogle værker, som jeg ved, der ikke har været nogen, der har set på i måske 100 år. Og så får jeg en glæde ved netop at se, hvordan romanforfattere i 1700-tallet har skrevet om nogle almenmenneskelige problemstillinger, som vi stadigvæk går og tumler med i dag. Jamen Simone, hun har været en meget værdsat kollega i vores forskningsgruppe Narrative Research Lab og Center Fictionality Studies fra allerede før PhD'en. Og i PhD'en, der synes jeg, det er meget imponerende den måde, hun udvikler ny teori på, som bliver brugt internationalt af sådan de førende narratologer. Og samtidig så formår hun at anvende det på en række danske romaner, som ingen har læst i flere hundrede år. Jeg håber, at vi om få år vil have et større blik for, hvor vigtig fiktionalitet er i kommunikationen helt overordnet set, og at vi opdager, at fiktionalitet altså også bruges i politiske taler og i reklamer, og når vi interagerer i dagligdagen på den ene side. Og på den anden side håber jeg, at den næste litteraturhistorie, der bliver skrevet om dansk litteratur, også har blik for den blomstrende romankultur, der er i 1700-tallet og som er skrevet på dansk.